Hvad har du lavet i dag? Jeg har været med til at lave en film. Hvornår? I år. Nej, for 10 minutter siden. Jeg var med. Og så skal vi hjem Ja, nu skal vi hjem. og redigere den. Ja. Og så lægger vi den op i morgen. Så glæder jeg til at se den på TikTok. Og så husk altid at like. Og subscribe. Og hvis det ikke gør det, så kommer vi hjem til jer. Ja, jamen så er. Men der kommer en episode mere af det. Men det bliver næste torsdag. Ja. Kan I fatte det i små røvhuller? Vi er i gang med at køre i bus, hvis I kan fatte det. Nå, men I må have en god dag. Og husk at like og subscribe. Nej, den er ikke færdig. Jamen, like og subscribe. Der er en video. Ja, husk stadig at like og subscribe. Men vi er ikke færdige lige nu. Der er stadig 80 sekunder eller sådan noget. Nå. Min tissemand. Det er en hest. Den er meget grim. Se. Ej, dem der kan godt lide heste derude. De er okay, men altså det er ikke mit yndlingsdyr. Jeg kan godt lide hesten. Ja, det kan jeg også, men det er ikke mit yndlingsdyr. Ja, det er heller ikke mit yndlingsdyr. Men det er stadig kraftedeme sejt, man kan jo ride på dem. Ja, man kan sidde på dyr. Det kan man også i en krig. Hej hej. Sig hej hej. Hej hej. Subscribe. Hvad sagde du? Husk at like og subscribe. Okay.